Hej og velkommen. I dag skal vi lave en boganmeldelse om bogen Dødskuddets Løgn, som er skrevet af Mette Fedtgaard. Forfatteren Mette Fedtgaard. Hun er en dansk forfatter, der skriver bøger i 2 genrer. Hun skriver humoristiske og fantasybøger til børn og unge. Det hele startede i 2003, da hun startede et firma, der hed Abrasax. Det firma, det solgte sådan nogle tekster og idéer til andre firmaer og sådan noget. I 2005 blev hun idéforfatter på TV2's julekalender, Jul i Valhall, sammen med Lene Kaaberbøl. Præcis det samme år udkom hendes første bog, og fra 2009 har hun udelukkende levet af at skrive og at holde foredrag. Hendes mest kendte bøger er Dødskuddets Løgn og Emittering. Skal vi ikke lige tage et kig på forsiden? Hvis vi ser på forsiden, får man en følelse af, at det er en spændende bog, hvilket det også er. På forsiden ser vi en mand med en stor kåbe, som ser meget dyster ud. Jeg ved, om han er det. På hans højre skulder sidder der en stor opfugl. Det er en dødsfugl. Skal vi lige se på bagsiden? På bagsiden ser vi vores hovedperson, Sheila. Hun er desværre lige brudt ind i dødspræstens private bolig, hvilket ikke er særlig godt. Det er et rigtig flot billede på bagsiden, og det har nogle mørke farver, som passer rigtig godt til bogen, hvilket gør det rigtig godt. Vi tror, at grunden til, at forfatterne ikke har valgt at bruge nogle illustrationer ind i bogen, er, så man kan forestille sig det univers, Sheila lever i. Nu laver vi en personkarakteristik over Sheila. Sheila er en pige, som har sort hår og er lys i huden. Hun er ret fattig, og derfor stjæler hun for at overleve. Hendes forældre er døde. Hendes fader drog i krig og kom aldrig tilbage. Hendes mor sled sig selv ihjel ved at vaske tøj hele dagen, og hun blev til sidst forgiftet af alle de dampe, der var. Indeni er Sheila meget modig og omsorgsfuld, og hun bestjæler i hvert fald ikke fra bekendte. Okay, nu vil vi læse først og fremmest. Og så lyder det sådan her. Sheila er en forældreløs pige, som bor i et fattigt kvarter i en lille middelalderby, som er styret af dødskirken. Hun stjæler for at få penge til mad. Men en kold og fugtig nat, da hun er ude at stjæle sin bedste ven Nico, siger de silhuetten af en kvinde i det fjerne. Kvinden viser sig at være et spøgelse, og det begynder at jagte dem. Sheila og Nico løber gennem hele byen og ender op i den allerdyreste kvarter. De banker på alle døre for at få hjælp, men folk slår bare skodderne for at tyde på deres børn. De kravler op over et hegn til en have, og til deres held sker selv et skur. De løber ind og blokerer døren og alle udveje. Men de overser et vindue, som var åbent, så spøgelset kommer ind og tager fat i Sheilas ben. Men til på den tid er Nico allerede over alle bjerge, så Sheila er helt alene. Sheila får sparket spøgelset væk og flygter. Hun når til et kæmpe stort hus og løber over til bagdøren. Hun tager i dørhåndtaget, og heldigvis var det åbent. Og Asger. Hun kommer ind i en kæmpe korridor. Hun lukker døren efter sig og falder op i træthed. Da hun vågner er det stadig nat, og hun har en voldsom smerte i hendes ben. Hun går ind ad en dør til et stort rum. Inde i rummet er der et flot udskåret trappord, og på bordet ligger der en bog. Sheila går og åbner på. Hun kan faktisk bare have løbe sin vej, men hun tør ikke på grund af spøgelset. Så først hun forsvinder, det bliver lyst. Sheila tænker, hun kan jo godt snuppe en lille ting, for hun kommer sikkert aldrig ind i sådan et dyrt hus igen. Men lige da Sheila tager fat i bogen, og skal til at lægge ned i sin taske, hører hun skrige så højt, at hun falder op på gulvet og skræk. Det var en fugl. Det var en dødsfugl. Nu begynder fuglen at skrige endnu højere og mere truende, og med et går alle dørene op, og husets ejer står i døråbningen. Og med et gik det op for Sheila at gå fra bagdøren til huset stod åbent. For det var ikke bare en rig mand. Det var selveste byens dødspræst, der stod i døråbningen. Og det var dødspræsten på en dag bruger, som Sheila. Efter Sheila har fået tæsk af dødspræsten og en fugl,
får hun til opgave at rejse ind i dødsriget for at spille en ting, som dødspræsten kalder for spille. Hun får også et stykke papir med et billede at spille på. Chile får at vide af dødspræsten, at det er en ting, som for mange år siden blev stjålet af ham fra en anden tyv, og nu skal sjælen tilbage fra den samme tyv, som i sin tid stjal spillet fra ham. Chile og Nico oplever mange spændende og hyggelige ting i dødsriget på deres jagt efter spil. Hvor mange stjerner giver vi den her? Den er virkelig nice sammen. Vi giver den her bog 1, 2, 3, 4 stjerner.